Er du klar? Ja, tak. Per, en hårdt spændende kamp i dag. Meget 50-50 kamp. Vil du ikke prøve at sætte et par ord på de 90 minutter, du så i dag? Det er jo mega ærgerligt, ikke? Ja, vi taber jo ikke, altså, men det er også, altså, jeg kan jo mærke på spillerne, de er virkelig skuffede, men jeg synes jo, de viser sig godt frem, og jeg synes bestemt, de viser sig som et ligahold, der er værdig at være med her, og vi jo spiller jo lige op med AGF, der havde en rigtig god sidste sæson, så mega bittert, at vi ikke får et point i dag, ikke? Og det er så også sådan rent fysisk, at vi er med, og vi får skabt flere ting, end vi har gjort i de tre første kampe, ikke? Så der er stadigvæk en masse positive ting, vi skal tage med os, men der er ingen tvivl om, at det bliver en hård weekend at komme igennem med vigtige point i dag. Ja. Og nu nævner du selv det med, at I var rigtig godt med i kampen og sådan noget. Hvad er det så lige det sidste, der mangler for det? Jamen, det er effektiviteten selvfølgelig i felterne, ikke? Hvor vi ikke får den sparket ind. Vi kommer jo faktisk til mange gode gennembrud, især i højre side, og får også slået mange indlæg. Indlæggene har vi snakket om, skulle måske være lidt mere flade, eller simpelthen lidt mere tipbolde i bagrum, ikke? Det blev meget sådan nogle i 1,5 meters højde, der bare blev smadret ind, så man kan være svær at orientere for en mål, jo, ikke? Men vi kommer jo frem til flere chancer, end vi har gjort i de første tre kampe, ikke? Så der er stadigvæk mange positive ting, vi skal tage med os, men det skal vi huske. Tak for det, Per.